Halli, halløj, folkens, og velkommen... Ej, ja, det kan jeg jo ikke sige. Jeg bliver bare nødt til at have en ny intro af en art. Jeg kan jo ikke blive ved med at sige hej til alle sammen, og velkommen. Det lyder bare sådan... Nej, det kan jeg ikke blive ved med at sige. Jeg bliver nødt til at have noget nyt. Nu skal jeg lige tænke mig om 2 sekunder. Orale, folkens, og velkommen til endnu en af mine nice, seje, awesome videoer. Ja, yeah, fordi at nu skal vi have en ordentlig fest her. Og vi skal en masse ting. Så hej og velkommen til og velkommen hedder det, fordi det skal være nyt. Og til en af mine nye videoklips. Okay, nej, den bliver nødt til at øve mig på et eller andet. Men velkommen til i hvert fald. Og jeg håber at I nød min sidste video. Det kunne jeg se i kommentarerne. Det var rigtig, rigtig nice med den feedback der var. Så jeg håber på den samme på den her video. Men velkommen til i hvert fald. Jeg er lige logget ind. Folk de spammer mig hernede i chatten. Det gjorde de i hvert fald lige før. Men jeg har i hvert fald gjort chatten lidt mindre. Så hvad sker der? Åh nej, nu fryser min mus. Min mus er gået i hak. Jeg kan ikke bevæge min mus. Drenge og piger. Åh nej. Hjælp. Fuck, hvad er det her? Nej. Oh god. Okay, 2 sekunder. Jeg er lige tilbage lige om lidt. Damn it. Okay, nu virker den. Okay. Jeg tror det var noget med, fordi jeg skiftede min mus over til et 3,0 stik i min computer. Og nu virker det. Det er satme mærkeligt. Nå, well, vi har jo spurgt om nogle donationer her i sidste video. Og jeg tænker, at vi skal prøve at kigge på dem. Jeg er ikke i Vanish, vel? Nej, godt nok, fordi når jeg logger ind, så er jeg nemlig i Vanish. Og den er ikke så god at have på. Og det er simpelthen fordi jeg jo er OP herinde. Men i hvert fald, så skal vi kigge på de her donationer her. Lad os se hvor mange der er kommet. Wow, den er helt fyldt op. Holy moly. Holy moly, der er jo mange ting. Wow, og masser af lapis og træ og alt muligt. Og 8 diamanter, damn. Og 30 brød og masser af armor og seeds, yes. Vi kan plante, nice. Wow, haha. Okay. Vi kan lige starte med at høste den her farm, tænker jeg. Fordi vi skal jo ned og solgt noget brød. Og det tænker jeg, at vi gør i aften. Fordi så er der ikke så mange på. Og der er rigtig mange på lige nu. Og det kan vi ikke lide. Og så lige den der ene. Bum. Smukt. Men nu kan vi lige få plantet det her. Fordi så... Are you cereal? Okay. Der er nogen, der prøver at bryde ind. I stedet for at bryde ud. Okay. Fair nok, whatever floats your boat. Eller goat, eller... Okay, vi skal have sorteret alt det her. Og det gør jeg lige, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så vi ses om lidt. Okay, 2 ting. Den ene ting, det er, at jeg lige hurtigt har byttet de her blocks ud, sådan, så i stedet for der er stairs her. Og man løber ned og mister liv. Ah, dammit, man mister stadig liv. Hvorfor gør man det? Det er fordi, man skal stå på stigen der, og så ned. Ja. Og det er jo ikke sjovt. Så ved jeg ikke lige, hvordan vi gør. Fordi jeg kan ikke lide, at vi mister liv, hver gang vi hopper herned. Det er ret irriterende. Men ja, det kunne være lige meget. Men i hvert fald, den ting, som jeg lige hurtigt ville vise jer. Ja, det var, at... Okay, godt, vi har ikke mere. Eller det er ikke godt, men... ja. Det er, at inde på Freakable, der kunne vi jo ikke gøre sådan her med makro. Men det kan vi nu. Så vi kan bare køre over her, og så bare tage tingene. Det er dejligt. Det gør livet meget nemmere, faktisk. Det er faktisk rigtig dejligt. Så ja, men vi har fået sindssygt meget armor. Det er helt vildt. Prøv at se her. Alt det her armor her. Og våben og svær. Eller det er det samme. Men I ved hvad jeg mener. Ej. Nå. Vi har sindssygt meget af det her. Det kunne være at vi skulle smide noget af det ud. Vi smider alle de her sten nogen ud. Fordi så vil jeg hellere iron. Det kan ryge hernede. Ned i skraldespanden. Så kan det ligge dernede og hygge sig indtil det bliver spawnet. Men ja, vi har fået sindssygt mange gode ting, og jeg er super taknemmelig faktisk. Det er super dejligt, at I har lyst til det. Det sætter jeg virkelig pris på. Det gør jeg. Så ja, men jeg tror lige hurtigt, at jeg sorterer resten af det her, og så vender jeg tilbage lige om 2 sekunder. Så har vi fået sorteret! Woo! Woo! Nice! Ja, vi har faktisk fået en masse gode ting. Prøv at se herinde. Vandet. Det er fordi, jeg har brugt noget lapis til at farve mit armor. Men ja. Hvor mange diamonds har vi? Jeg har 14 diamonds. På den anden dag, vi spiller herinde.
Det er ret vildt. Nej, det er ikke anden dag. Det er tredje dag. Tredje dag, hvor vi, hvor vi er herinde. Og vi har 2.000. Jeg har været nede og mine lidt siden sidst. Meget lidt. Men ja, det er der dog lidt. Det her er faktisk næsten færdiggået. Nice. Vi har fået tømt alt det her. Som I kan se. Det er jo super. Og prøv at se vores armor, manet. Prøv at se det her. Prøv at se det. Damn. Og vores tools, der er dog ret mange. Dem skal vi nok lige have, smidt nogle af dem ud, tror jeg. fordi det er jo bare pickaxes, så det koster jo ikke særlig meget ned i spawn. Men i hvert fald, i dag, så skal vi over til... Øj. Nøj. Ja, jeg har ikke svært, det må jeg heller lige få mig. Der skal vi over til Black Market senere, tænker jeg. Fordi vi skal have solgt noget af det her brød, vi har hernede. Vi har ikke så meget, vi har 57. Og jeg vil ikke løbe der hele vejen derover for 57 brød. Hvor mange er der egentlig online? Vi kan skrive slash list. Så vi kan se, hvem der er online. Der er 145 online. Okay, det er rimelig mange. Jeg tror, vi venter til lidt senere. Så vi skal have høstet en masse, og så kan vi gå ned og mine lidt imens. Og ja, yeah, det tror jeg er, er dagens mission. Jeg ved ikke, hvad vi kan sige det. Det tror jeg er, er det, vi skal i dag i hvert fald. Så jeg vil få høstet lidt mere, og så, så ses vi lige om lidt. Okay, folkens, jeg har nu høstet lidt. Jeg er oppe på lidt over en stack brød, så vi venter lidt mere, tænker jeg. Vi skal nok have 2 eller 3 stacks, når vi går ned og sælger. Men i hvert fald, så skal vi ned og mine. Jeg har 2 pickaxes, måske burde vi have 3. Så jeg har taget iron gear på, som jeg lige hurtigt så kort. Og det er simpelthen fordi, der er sindssygt mange mennesker uden foran mit celle. Så ja, yeah. Skal vi løbe ud af nakken? Watch out. Sådan der, okay, vi løber. Ja ja, der kan vi godt lige teame med hurtigt. Men vi skal nemlig ned til minen, så jeg tænker lige hurtigt, vi skynder os herover i spawn. Halløj. der er ikke nogen. Okay, super. Vi kan godt lige skynde os herover. Nice. Vi nåede herover. Super duper. Så, oh god, der er mange mennesker. Jeg tror, at at vi lige miner lidt. Og så, så må vi se, hvor meget vi får. Vi har faktisk fået nogle flere pickaxes her. Det er jo lækkert. Men ja, det bliver sgu et helvede af mine. Så jeg tænker lidt, fordi det er også noget trierne de gør. Det er noget de har sagt vi gerne må. Det er at gå i vanish, når vi miner, sådan så at folk de ikke kan se hvor vi er henne. Og det hjælper rigtig rigtig meget, fordi så følger folk ikke efter os og sådan noget. Og det gør at vi bliver usynlige når vi miner. Men det er kun når vi miner, og det er kun når vi er sådan nogle steder som der eller over. Der hvor man kan hugge bøger. Og det er ja, det er sådan så, som sagt, sådan så folk ikke hopper rundt i hovedet på os. Men vi gør det ikke ude i marken, eller ude i feltet, eller hvad man kan sige. Men ja, jeg tror vi miner lidt, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Vi har nu minet de sidste 20 minutter, og vi har fået en masse ting. Nej, det er nok ikke 20 minutter, det er nok et kvarter, 10 minutter omkring. Men ja, vi har fået en masse ting, som I kan se her. Og jeg er stadig vanished, lige mens jeg sælger dem. Fordi så hopper folk ikke rundt omkring på skiltene og så videre. Men vi sælger det der, og så sælger vi alt det her iron her. Jeg tror, nu prøver jeg bare at lave et skud i tågen. Jeg tror, vi kommer op på 3 eller 4.000. Ja, det gør vi i hvert fald, men vi kommer nok op på 3.500 ved at skyde på. Okay, og det er bare et skud i tågen. Nu prøver vi lige at se. Vi skal lige have solgt alle vores ting. Og vi er allerede oppe på 2.200. Så kommer alt det her jo. Åh, det gør vi nok ikke. Vi kommer nok op på 3.000. Gør vi ikke? Der. Gør vi? Okay, vi kommer næsten op på 3.000. Det er lige ved. Bum. Sådan der. Så er det hele solgt. 2.943. Det var tæt på 3.000. Øj. Wow. Nice. Så fik vi en masse pickaxes, som vi ikke kan bruge til noget. Det er man om. Vi burde nok lige gå ud af vanish egentlig. Så vi lige kaste det hele her. Det gider jeg ikke at have alt det her. En skål kan vi faktisk godt bruge. Sådan der. Super. Cool. Well, vi hopper tilbage, tror jeg. Og så skal vi også over have brugt nogle af vores keys. Ja, lad lige være med at stå. Uha. Ja, ja, hold nu. Vi skal over have brugt nogle af vores keys. De her Kit Nice og Kit Ultra og alle de her ting, som vi kan bruge en gang om dagen. Så
Så ja, det skal vi lige have gjort. Nu skal vi bare lige tilbage, og så... Åh, jeg løb en for tak for højt op. Ikke slå, ikke slå. Godt nok. Okay, super. Men vi er oppe på 3.000, vi skal også ned og have solgt senere. Så håber jeg virkelig... jeg ruller nu. Så. Jeg skal bare lige over til min tælle, ikke? Ja, hvordan er de kommet derud? Hvordan i alverden er de kommet derud? Nå, no, whatever. Det må de vel sælge om. Så, ja. Sådan der. Smid det der derind. 3, det kommer herop. Bum. Og... skål. Der. Sådan der. Smukt. Så har vi sorteret det. Skal vi ned og kigge hernede? Om der er kommet noget? Uha. Wow. Vi har fået diamond sword. Ej, hvor nice, vi har fået diamond sword. Og by the way, jeg har sat stiger her, sådan så at det har nemlig løst problemet med, at jeg mister liv, fordi så kan jeg nemlig bare komme løbende. Jeg sagde, så kan jeg nemlig bare komme løbende, og så kan stigen lige gribe mig lidt af vejen. Yes, super. Men vi har fået diamond sword, og det er jeg faktisk super glad for. Det er faktisk rigtig, rigtig nice. Det ryger herop. Jeg tør ikke at løbe rundt med det, fordi det er ret meget værd. Jeg har 2 diamonds faktisk. Ind i sådan et svær. Det kan have god mening. Men vi har 14 diamonds i alt. Det er lidt nemmere at få diamonds herinde på den her server, end det er på Freakyville, fordi der er 2 eller 3 diamonds hver gang minen bliver reset. Og det gør jo, at det er nemt at få diamonds på en eller anden måde. Om natten, hvor der ikke er så mange på, blandt andet, så er det jo nemt at få diamonds. Så ja, vi skal ned og bruge de her kits her. Jeg tror lige hurtigt, vi laver sådan en her. Kits, så siger vi kit ultra. Kit nice. Kit mester. Og kit kriminel. Vi kan ikke bruge den der anden mere, vel? Vi kan ikke bruge dumme hacker. Det er sådan en engangsting. Jeg kan selvfølgelig bruge den, fordi jeg har OP, men ja, det skal vi jo ikke. We're not gonna do that. Sådan der. Bum. Mad ryger herhen. Super. Måske skal vi til at have noget mere plads til det der. Okay, den ryger derhen. Så kan vi ikke følge mere derpå, vel? Udover dem, der er lidt dårlige. Okay, det gider jeg ikke. Jo, vent, der er lige den der. Den gider faktisk ikke. Sådan der. Så kan vi bare smide det her ud. Bum. Resten beholder vi ikke. Nej, ikke dem der. Resten beholder vi. Super. Leather. Der. Og så har vi fået flere diamonds af de her kits her. Ej, hvor lækkert. Okay. Så vi har igen de her nøgler her. Og dem skal vi ned og bruge. Så vi skal lige hurtigt være gode til at komme væk herfra. Uden at de nakker os. Ja, ja. Så. Forsvind med jer. Ja, ja. Forsvind. Jeg skal bare lige overbruge nogle nøgler. Uden at de nakker os alle dem her. Okay, det tror jeg godt vi kan. Jeg tror ikke det bliver det store problem i hvert fald. Ah, nej, super. Vi prøver med guld først. Kom så, giv os noget godt. Lapis, det er også meget dejligt nogle gange. Lapis, det... ja, okay. Vi kan ikke rigtig bruge jord til noget. Jeg vil rigtig gerne have det samme som før. Iron og kul i dem her. Det er nok det bedste. Oh, så har vi flere af dem. Diamond. Der vil vi gerne have diamond, selvfølgelig. Eller kul, eller iron. Helst diamonds. Det kunne være rart. Ja, vi fik 2 diamonds. Okay, nice. Okay, så her der kan vi få 4 diamonds, hvis vi er heldige. Det håber jeg, vi er. Ikke endnu i hvert fald. Og den sidste. Nej, okay. Vi fik 2 diamonds, det er også udmærket. Så lad os løbe tilbage, uden de slår os. Ja, ja. Halløj. Jeg tror ikke, de kan indhente os, medmindre der er nogen, der slår os her. Han løber bare rundt med sin pind. Der løber en lystig mand rundt og svinger med sin kæp. Okay. Lad os løbe herind. Vi er i sikkerhed, woohoo. Og er vores farm groet? Ja, det er den faktisk. Så skal vi lige høste den. Men allerførst så lægger vi det her ind her. Og cobblestone ind
der, og 3 ind der, og den der, der, og den der, der, og den her, der. Super. Og så kan vi lige høste. Så kan vi se, hvor meget brød vi får ud af det her. Så kan vi se, hvor meget vi får per høst. Jeg planter bagefter. Sådan der. Skal vi så lige... vi planter lige hurtigt nu. Inden jeg glemmer det. Bum. Og heroppe. Åh, oh, nej. Nu falder jeg ned. Okay. Sådan her. Bum. Så kan vi lige tjekke, hvor meget brød vi får ud af det her. Det bliver spændende. Så kan vi se, hvor meget vi får per høst. Okay, 18 brød per høst. 18 brød per høst. Det er også udmærket. Jeg ved ikke lige, hvor meget man kan sælge det for. Jeg har faktisk ikke været nede at tjekke. Jeg har ikke rigtig tur at løbe derned. Det gør vi, når vi skal over og sælge det i hvert fald. Men ja. Jeg tror, vi klipper. Og så løber vi over og sælger det i aften. Og så vil jeg bare farme en masse. Ind i aften selvfølgelig. Og så, ja. Så ses vi i aften. Hehe. Så folkens. Se lige her. Vi har sindssygt meget brød nu. Og jeg streamede her tidligere. Der fik vi også skaffet en masse. Der var også en masse, der var over doneret faktisk. Så det, wow, der er faktisk kommet rigtig mange nye donationer også. Men ja, der var rigtig mange, der var over at donere. Så det var super dejligt. Tusind tak til alle jer, der har valgt at donere. Det sætter jeg virkelig stor pris på. Men nu skal vi over og solge det her brød her. Og jeg ved godt, at vi kommer nok højst sandsynligt op på det, vi skal have. Altså de penge, vi skal have for at kunne rank op. Men jeg tænker altså først, at vi ranker op i næste episode. Fordi jeg vil gerne ranke op sammen med trierne, tænker jeg. Og lige nu så klokken 2 om natten. Der er ikke særlig mange på til at skrive hype og sådan noget her. Jeg kan meget godt lide den der hype, der kommer, når man ranker op i B. Og så vil jeg altså også gerne vente til at vi har bygget vores celle deroppe, og til at vi kan være et sted deroppe. Fordi lige nu så... Nej, dammit. Lige nu så har vi jo ikke rigtig noget sted at være deroppe. Så det skal vi lige have ventet til. Vi har også 20 brød mere her. Så vi skal i hvert fald ned og solgte det. Så meget kan jeg sige. Og så skal vi... så må vi lige vente lidt med at rank op til næste video. Men i hvert fald... Vi skal ned og så... Oh god, han står med full diamond. Åh nej. Okay. Lad os lige prøve. Vi har bare iron gear på. Vi har ikke noget særligt. Halløj. Se der. Hvorfor er der så mange i se lige nu? Klokken er vildt mange om natten. Ja, rolig nu, ikke? Og se, vi kunne faktisk i teorien godt have taget vores brød med os og løbet hele vejen rundt. Men ja. Hvorfor vil du donere ting til? Nej. Okay. Det vil han heller ikke. Jeg ved ikke lige, hvad han laver. Det er lidt mærkeligt. Det er rigtig mærkeligt. Først så vil han dræbe mig, og så vil han give mig ting. Well, nu hvor det er sådan, at vi skal rank op, kan vi så ikke bare tage fuld diamond gear på og bare løbe over til Black Market? Det kunne måske være noget, som vi kunne gøre. Vi skal i hvert fald lige have fuld liv i hvert fald. I hvert fald. Ja. Vi kan bruge den her for hestpigen. Var ikke det? Hestpigen, okay. Vi kunne godt lave fuld diamond. Kan vi sagtens. Så lad os lige gøre det. Bam. Sådan der. Simpelthen. 2 diamonds tilbage. Lækkert. Og ved jeg, så tager vi det her på her. Hov, vi skal lige have det her af. Sådan der. Sådan der. Der. Super. Er de klar til at se skills? Okay, jeg tager kun halvdelen med i tilfælde af, at vi dør. 2, 3, 4. Jeg ved nemlig ikke, hvor meget det er værd. Jeg ved ikke, hvor meget det er værd. Okay, ved I hvad? Tag det her på, og så løber vi den her vej rundt. Og så håber jeg på, at de lader mig være. Prøv at se der. Prøv at se der. Så løber han den anden vej rundt. Selvfølgelig gør han det. Hvad synes jeg lige, laver sådan en her? Hør. Så laver vi lige... Tada! Den her vej rundt. Det er fordi, vi vil gerne forvirre dem lidt. Hvis det giver mening. Jeg skal lige tage ham herud. Jeg tror, han er død. Rip. Au, skriver han så ned i chatten. Er det... Det er lidt af. Okay. Der er en eller anden, der står og camper her. Jeg kan mærke det. Gør der det?
Nope. Ikke en eneste. Vi kommer ned. Hvad kan man sælge det for? 64 brød for 5.000. Vi kan slet ikke rank op endnu. Jeg troede, det var sådan 10.000 værd eller sådan noget. Dammit. Dammit. Vi har ikke nok. Nå. Well, så så må vi... Vi må have tjent lidt mere i hvert fald. Det var da en kæmpe omvej, for at vi skulle undgå ham der. Vi kan lige hurtigt løbe over med det her også, nu hvor vi har det. Men så har vi i hvert fald råd i næste video, må jeg indrømme. Det må vi da have. Jeg har i hvert fald ikke råd i den her video. Det får vi ikke. Men vi kommer i hvert fald op på et ret stort beløb. Jeg tror vi er op på... Ja, ham kan vi godt lige tage ud. Eller nej, det behøver vi så ikke. Super. Så kan vi bare lige løbe herover. Lækkert. Nej. Dammit. Okay, jeg er tilbage lige om lidt. Sådan der. Okay, 41.661. Vi mangler 9.000. Det er to stacks brød. Lidt under to stacks brød. Og så er vi simpelthen oppe i B. Det kunne da bare ikke blive bedre, hva'? Det gik da godt nok stærkt. Ha-tja. Super. Jamen det er da lækkert nok. Så er vi i hvert fald oppe i B. Vi rykker op i B næste episode, det kan jeg godt sige. Men vi må lige vente lidt i den her episode. Jeg tror ikke, at vi kan høste noget. Nej, det kan vi ikke. Well, så må vi lige vente. Der er ikke noget andet, vi kan sælge. Vi har en masse cobblestone, det kan vi godt lige gå ned og sælge, inden vi runder videoen af. Sådan der. Så holder vi den der. Så kan vi lige gå ned og sælge det her. Fordi så får vi en masse penge. Der vil også lige sælge noget af alt det her andet. Det der måske. Og så alt det her, det behøver vi slet ikke. Det der... Sådan der. Alt det her, det kan vi lige hurtigt løbe ned og sælge. Og så tjener vi også en masse penge. Let's go. Au. Okay. Vi kunne faktisk bare have skrevet slash born. Men det gør vi ikke. Fordi vi vil meget hellere løbe. Så yes. Det er jo nice. Okay, så lad os se, hvor meget vi tjener. Det kunne jo faktisk være, at vi kunne rank op af det her. Der er en meget, meget lille chance. Jeg tror dog ikke rigtigt, vi tjener så meget af det. Men vi tjener nok op på 45.000. Skud ud i tågen. Okay, hvor meget cobblestone har vi? Okay, sådan der. Så sælger vi alt det her. Så kommer vi også forholdsvis højt op. Gør vi ikke det? Jo, og så har vi også alt vores kul. Det kan vi jo sælge. Hvor fanden kan vi sælge kul hen? Oh. Det ved jeg faktisk ikke. Hvor kan man sælge kul? Er det over i spawn? Det må det vel være. Lad os lige prøve at se. Det håber jeg. Vi kommer op på 43.000. Jeg havde virkelig håbet på, at man kunne sælge alt det her kul her. Vi kan slet ikke sælge det, kan vi? Nej, vi kan slet ikke sælge kul. Dammit. Nå. Okay. Okay, vi kommer op på 43.600. Fair nok. Det er også fint nok. Vi mangler ikke særlig meget for at rank up. Det er faktisk utroligt, så langt vi er nået på de her 3 dage, jeg har spillet indtil videre. Så ja, det var super nice. Så jeg vil meget gerne lægge mit kul tilbage i min kiste. Og så, ja, det var egentlig det. Ej, så vil jeg afslutte den her video. Så jeg vil gerne sige tak, fordi jeg vil ikke afslutte det samme sted. 2 sekunder. Ja, vi kan godt gøre det her. Det er et okay sted, det her faktisk. Så jeg vil gerne sige tak, fordi at I har set med i min video. Jeg håber, at I vil gå ned og smide et like på videoen, hvis I har nydt den. Og så vil jeg bare håbe, at I også vil se med i min næste video, fordi der ranker vi op. Så det bliver nice. Men ja, smid et like, hvis I kunne lide videoen. Og så håber jeg, at vi ses i en anden video. Hej hej!